Hi. Can you help me? Please, please help me. Syrien? Ja, jeg vil dokumentere, hvordan de civile lever med konflikten. Altså, at der er en hverdag, der ligesom fortsætter, selvom der er krig. Jamen, det er da alt for farligt, Daniel. Vi skal jo ikke til Aleppo. Yalla! Det gør, hvad klar, Aleppo. Jeep, om så var rejst, der vil have været til gavet. Yalla, Elchi. Hvad sker der? Det er Daniel. Han er aldrig kommet tilbage fra Syrien. Vi har indsat en mand. Specialist i gidseltagning. Jeg tager kontakt til PET og Udenrigsministeriet. Vi skal ikke forvente noget hjælp. Sura et for Omishano. Alunesa di. Anna bede til Akit Kaman. An il-Sahafi Amariki, James Foley. $700,000. Danmark forhandler ikke med terrorister. Det her, det er min bror. Do you want to die right here? No one's gonna pay your ransom for dead people. Jeg synes, at vi skal tilbyde dem de 250.000. Det er bedre end ingenting. Men hvis vi tilbyder dem mindre end løsesummen, så vil det blive opfattet som en fornærmelse. You must be scared too. Scared as hell. But I'm more scared of giving into their hate. De er meget vrede nu. De vil have 2 millioner euro nu. Men han kommer ikke hjem, Anita. Daniel Ryge, BD Rajao Labilat. Der er masser af mennesker, der har penge og gerne vil hjælpe. Så stiger chancen for, at vi får Daniel hjem i live for hver eneste krone, vi kan samle sammen. Men vi mangler stadig 5 millioner kroner. Og hvis vi ikke finder dem nu, så slår de Daniel ihjel.